Kære Michael, det her bliver så godt. Hjerte. Hilsen, Mark K. Uanset om det bliver godt eller ej, og hvad der er i gaven, så må det lige vente lidt, for jeg er nemlig på vej til Nordjylland, hvor jeg skal op og mødes med Lasse fra Lømmel Design. Lasse har de sidste mange uger arbejdet hårdt på at blive færdig med mit nye logo til mit nye firma. Og når jeg siger nye firma, så er det en sandhed med modifikationer. Navnet er nyt. Det handler stadigvæk om storytelling og videoproduktion. Og i dag kan jeg endelig løfte sløret for, hvad mit nye firma det kommer til at hedde. Og Lasse vil løfte sløret for, hvordan mit nye logo endeligt kommer til at se ud. Men jeg har faktisk også noget med til ham, som jeg tænker, at både han kunne få fornøjelse af, men måske vil du faktisk også synes, at det er ganske morsomt at lege med. Jeg har taget 13 forskellige verdenskendte logoer. Jeg har fjernet typografien, så der bare står en mere eller mindre ukendt form tilbage. Jeres, altså din og Lasses opgave bliver at sætte navn på logoer. Samtidig vil Lasse fortælle lidt om, hvordan han mener et godt logodesign det skal skrues sammen. Han vil samtidig fortælle os lidt om sine tanker og sin proces med udarbejdelsen af mit nye logo. Og endeligt vil han komme med nogle super brugbare råd til dig, der vil i gang med at designe dit eget logo for ganske få eller måske ligefrem ingen penge. Lad os så komme til Nordjylland. Den venter vi med. Lasse, yes. Jeg er jo mere end naturligt spændt på det her. Ja. Vi har jo været lidt i telefonisk kontakt, og jeg har jo set nogle af de udkast, som du har lavet undervejs, og jeg har været sådan en tryg del af processen, men jeg sidder alligevel nu og er mega spændt på det endelige resultat. Men inden vi egentlig når så langt, så kunne jeg godt tænke mig at tage en snak om, hvad et godt logo det er. Mm. Hvad betyder det for dig? Jamen, jeg mener, at et godt logo er det er distinkt. Ja. Det vil sige, at når du kender det, så er du aldrig i tvivl om, hvem det er, når du ser det igen. Det har et særpræg, men det er samtidig enkelt og let at forstå og let at afkode. Okay. Det er et paradoks. Det er det nemlig. Jeg synes, det er... Jeg ser jo også generelt mange logoer, og jeg laver også mange forskellige logoer, og for mig er det altid en balance mellem, at det skal have lige præcis nok særpræg, men samtidig også være lige enkelt nok til, at det er let at tegne igen, eller altså let at forklare til en anden person, hvordan det eventuelt ser ud. Det er svært at forklare, men det ligger i sådan et balancefelt for mig, hvordan et godt logo er. Hvad er et godt logo? Kan du give et eksempel? Nike er jo et sjovt eksempel. Det er sådan en, alle vil hive op og sige Nike. Men Nike er et abstrakt logo. Nikes logo betyder ikke nødvendigvis noget bestemt. Det er også noget, jeg vil måske fremhæve. Det er, at et logo behøver ikke betyde noget. Nej. Nikes logo er jo abstrakt. Derfor er det distinkt. Derfor er det sit eget. Og så tillægger Nike jo ligesom værdi og betydning i deres logo gennem deres kommunikation. Ja. Så for mig er Nike et rigtig godt logo, fordi det er så distinkt. Fordi det er sit eget. Ja. Men altså, det vil være, det er the go-to logo. Og et andet godt logo. Jamen, jeg har ikke lige sådan en på hoften. Okay, Shell, du ved godt, hvordan Shell ser ud. Ja. Jeg behøver ikke forklare Shell for dig. Nej. Du har en farvepalet i hovedet. Ja. Du har en form i hovedet. Ja. Det er for mig et godt logo. Ja. Så simpelt kan det et eller andet sted gøres, hvor at lige så snart der kommer for mange krummelure, lige så snart der sker for meget i logo, så synes jeg faktisk, vi kommer længere og længere væk fra, at det er et godt logo. Ja. Så det kan godt være super distinkt, men så går enkelheden ud af det. Ja. Så begynder vi at komme væk fra, hvad jeg mener er et godt logo. Ah. Så det er en balance. Så har jeg noget godt at vise dig. Ja. Okay. Måske kender du det, og så er det ikke så sjovt. Nej. så klipper vi. Er det her et godt logo? Nej. Men det er vores gamle logo. Nej, du vidste det! Du vidste det, okay. Ja. Er det her et godt logo? Som udgangspunkt, ja, det er det. Playboy-logoet er et godt logo, fordi at det er nemt at genkende. Det er et varemærke, det der. Mm. Der er folk, der får det der tatoveret.
Jeg gad ikke selv, men der er folk, der får det tatoveret. Hvad er vejen med det? Du er slet ikke i tvivl om, hvem det der det er, nej, hvis du kender det. Nej. Altså, min dreng kender nok ikke det der. Nej. Dine børn er nok heller ikke. Hvis de gør. Men dem, der ved, hvad det der er, ved også, hvem det står for. Og der er en hel historie. Jeg kan tolke Hugh Hefner ind i det der, ikke også? Jo. For mig er det der et godt logo, helt klart. Ja. Det er også vigtigt måske at sige, at et logo kan jo også være typografi. Rigtig mange af sådan nogle moderne tech-virksomheder og logoer, der kommer i dag, er jo meget typografi-båret. Og så er det parret op med et ikon på en eller anden måde. Vi skal have en lille udfordring med til dig, jeg har taget nogle logoer med, og så har fjernet typografien, som jo også er en del af deres, det er en del af deres logo, og så er det jo samtidig navnet. Ja. Men den skal vi ikke have lige nu. Du nævner i en af dine videoer, at et logo egentlig skal kunne stå i sort-hvid bare. Hvordan kan det være? Det er sådan, at med os mennesker, det er, når vi ser på et logo for eksempel, ja, det første vi afkoder, det er form. Ja. Simpelthen form. Hvad er det, jeg ser foran mine øjne? Det næste vi afkoder, det er farver. Ja. Det tredje vi afkoder, det er tekst, når vi kigger på et logo. Fordi tekst i sig selv består af en masse forskellige former jo. Så vores hjerner har, hvis ligesom på et splitsekund, så er det den rækkefølge, vi tolker tingene i. Så for mig, så giver det rigtig god mening i hvert fald, at ja, man har den viden med sig, når man prøver på at udforme logodesign. Så man ved, hvad det er, folk kigger efter, hvordan vi ligesom tolker logoer, når vi ser dem. Så for at sikre sig selv, at det spiller... Ja. Så arbejder man simpelthen, vil jeg mene, at det er i hvert fald det, jeg gør, arbejder den vej rundt. Jeg prøver først at sidde og sketche alt ind i sort-hvid. Fordi kan jeg få det til at fungere i sort-hvid, så kan vi virkelig få det til at fungere, når vi begynder at spille med farverne. Ja. Men hvis ikke det fungerer i sort-hvid, så kommer det ikke til at fungere, når du så putter farver på. Nej. Det har jeg i hvert fald sjældent set. Så det er min rækkefølge, når jeg starter. Jeg starter altid rent sort-hvid. Prøver ligesom at finde nogle former og nogle koncepter, jeg synes, der fungerer. Når jeg så synes, de fungerer lidt. Nogle gange så klasker jeg nogle farver på dem, men jeg starter altid først med at prøve at kigge efter og finde formen på det. Om det er så bare den rigtige typografi, det kan sagtens være, ja, men kan vi gøre noget med den typografi i sort-hvid, så det får et udtryk, så kan vi putte farver på og lege med det. Jeg kan huske, da vi ringede sammen første gang, der talte vi sammen i 2 timer, ja, hvor du spurgte mig om alt mellem himmel og jord. Vil du ikke prøve at tage os tilbage til din start, når du skal i gang med at udforme et logo? Og i mit tilfælde, der drejede det sig om, at jeg havde en virksomhed, der hedder Live Well Productions, ikke? Som ingen, meget få i hvert fald, kunne sige. Ja. Så jeg sløjfede det, og så gik jeg i lang tid og tænkte, okay, hvad skal jeg så hedde? Jeg synes, der er mange sådan fede navne, man kunne finde på. Ja. Men jeg nåede til syvende og sidst frem til, at det bare skulle være mit navn. Og jeg havde en idé om, at det kunne være fedt, hvis logoet var noget med en tegning af mit ansigt. Så det var det, jeg vidste. Ja. Og det var det, du vidste, da vi ringede sammen. Ja. Så vil du ikke prøve at tage mig igennem det? Hvad tænkte du så derfor? Hvad gør du derfor? Jeg vil sige sådan, generelt, når kunder kommer, så har de nogle gange en idé om, hvad det kan være. Nogle gange så kaster man sig lidt ud i det åbenlyse. Og i det tilfælde, så tænker jeg også, det giver god mening med dit ansigt, og der er nok en kendelse. Men jeg tænkte også, nu skal vi ikke lige låse for tidligt fast. Nej. Og det, det er jo en del af den proces, der vi åbner lidt op, og så siger vi, hvad retninger kan vi gå i? Ja, der var en ansigtet. Hvad andre muligheder har vi? Og så spurgte jeg også til det der med navnet, fordi hvor meget kan vi lege med hinanden, du ved? Hvor meget må jeg gå kritisk til dig i forhold til dit koncept, navnekoncept? Fordi, altså det er jo faktisk der, jeg helst vil starte først. Ja. Fordi dit navnekoncept siger du til mig, jamen, det er Michael Grønnemose. Så jeg skal da stå Michael Grønnemose, fint. Så det begrænser nogle ting, og skærer nogle ting fra nogle muligheder, jeg har, fordi der skal stå Michael Grønne Mose. Ja. Så det vil sige, der er forskel på at hedde, Tinder, ikke også? Tinder, meget, meget kort, meget, meget præcist. Ja.
Så fordi der ikke sker så meget andet der, så kan man virkelig få det til at poppe. Ja. Det gør de egentlig ikke, men, nej. Men det kan du få til at poppe. Og der foreslår jeg i hvert fald til dig, om ikke vi bare kunne kalde det grønne mose. Mm. Ikke? Mm. Fordi hvis nogen sagde til mig, nu har jeg så også fulgt dig på sociale medier, så hvis folk sagde grønne mose ude i byen til mig, de behøver ikke sige dit fornavn. Nej. Jeg vil godt vide, hvem det var. Og i dit content loop, tænker jeg, at når man er inde i det, så ved man nok godt, hvis nogen nævner grønne mose, så ved man godt, hvem det er. Så prøv at kigge ind i, hvem er du? Og hvad vil du gerne være? Og hvad fungerer ikke med Lipwell? Udover navn. Men hvad er det, du skal kommunikere? Hvad er det, du gerne vil være? Hvad er det for en position, du skal ud og tage i markedet? Vil du gerne være, skal det være meget corporate, et udtryk for dig? Fordi du går lidt mere, altså der var forskel på, nu sidder du i noget camo og en cap og det er laid back. Havde du siddet her med, kan man sige, blazer og skjort og sådan noget, så, og det var den, du var som person, det er den, du gerne vil portrættere, du er over for andre, så er det jo to forskellige udtryk. Ja. Så det handler jo meget for mig om at spore mig ind på dig. Simpelthen forstå dig. Og forstå din virksomhed. Forstå, hvordan du får kunder. Og, ja. Altså forstå din forretning. Og forstå din kommunikation og alt det der. Mm. Og når vi er der, når jeg har forståelsen, først der kan jeg begynde at gøre mig klog på, hvordan jeg så synes, du skal se ud. Ja. Ikke? Jo. Så altid med min proces, så handler det bare om, at jeg skal spørge. Og jeg skal helst snakke så lidt som muligt. Og du skal snakke så meget som muligt. Ja. Fordi jo mere du snakker, jo mere lærer jeg. Ja. Jo hurtigere kan vi faktisk komme i mål. Ah ja. Så er der jo alligevel der er noget vej for at vide, hvem jeg er. Til at vide, at mit navn, mit logo skal på en måde indeholde grønmål. Og noget med mit ansigt. Ja. Måske. Måske. Måske ikke. Så hvad er processen derfra? Processen derfra er, at jeg så starter op. Fordi når jeg så har fået det information, jeg mener, jeg skal bruge for dig, så kan jeg gå ind i vil sige, min værktøjskasse og begynde at prøve at folde ting ud. Så begynder jeg idéen at være. Og så prøver jeg at tænke så bredt som muligt. Og prøver bare at folde det ud, hvordan det kunne, han kunne se sådan ud. Men han kunne også se sådan ud. Fungerer det her? Altså, jeg kan godt lide at starte med typografierne. Hvis jeg ved, der skal stå grønne mose, så kan jeg godt lide at starte der, for jeg ved, det bliver et ret bærende element. Og så kigger jeg, finder jeg ligesom et kæmpe udvalg af typografier, og selektere lidt hårdt i dem efterfølgende og sige, okay, jeg har måske fra 100 har jeg måske 10, som jeg synes er nogle af dem, der virkelig kan et eller andet. Og så parkerer jeg dem gerne derover. Så prøver jeg ligesom at tænke, hvad kan vi så derfra? Og det kommer lidt an på kunden, det kommer lidt an på, hvad der er behov for. Nogle tidspunkter, der tænker jeg meget, hvis vi skal lave ikonografi, altså hvis jeg ved, at jeg har brug for et symbol til den her virksomhed, så kan det være, at jeg starter der, umiddelbart efter typografierne. Nogle gange så kan man bygge noget ud fra typografierne. Det er også derfor, jeg kan godt lide at starte der. For nogle gange så kan jeg kombinere mig ud af det. Ja. Men nogle gange så lukker den dør også der. Og så skal jeg selv ud og finde ud af, hvordan jeg så starter den, en anden dør op. Ikke også? Så det der er jo mega ugrundigt. Altså, jeg skyder du bare på alt. Der skyder jeg simpelthen på alt. Ja. Fordi at nogle gange så rammer vi noget. Og nogle gange så sidder jeg og siger, det der, det skal Michael ikke få lov at se. Du ved, og så lægger vi lige den over ved siden, eller så sletter vi bare den hul igen. Men man er nødt til at prøve at løbe ud af en tangent en gang imellem. Ja. For at finde ud af, om der er noget derude, eller om vi bare skal hoppe tilbage igen på sporet, ikke også? Ja, så det er sådan en slags fail fast. Fuldstændig. Ja. Åbner op for alle sluser, og så bruger jeg simpelthen flere timer på bare at sidde og gå i hop i alle mulige retninger. Ja. Og så på et tidspunkt lukker jeg lige for processen igen, og så er jeg lidt kritisk og plukker nogle ting ud og siger, skal jeg arbejde videre på den, eller sidder den der i skabet? Hvis ikke den sidder i skabet, så skal den kasseres. Og så kan jeg finde på at have sådan en åben-lukket proces. Ja. 2-3 gange, 4 gange, 5 gange, hvis der er behov for det. Jeg har en masse logoer her. Ja. De er alle sammen verdenskendte. Jeg har fjernet typografien, så der er kun form tilbage. Og du skal så gætte, ja. Hvad er det, ikke? Jo. Du siger bare til. Hvem er det? Levi's. Yes. Det er godt logo. Form. Kig på form. Ja. Det der, når du køber en, jeg har også en Levi's et eller andet halløj derinde. Så der sidder typisk sådan en lille rød markade. Ja. Det der, det er et godt logo for mig. Og det er, altså, det er jo bare en firkant, hvor de lige har lavet et par rundinger. Ja. Men det er deres. Ja. Så det er et godt logo. Det er et godt logo. Og når man så smækker der typografi indeni,
så ved du lige præcis, hvem det er. Ja. Men det er også skalerbart logo. Det er også en anden ting. Mm. Hvad betyder det, når du siger skalerbart? Fordi du ved, hvem det her det er. Ja. Lige meget, hvor meget jeg skalerer det her ned, ja. Så har du husket den form og den farve. Ja. Og det, at de to, når de er koblet sammen, betyder Levi's. Det gør, at selvom jeg hiver teksten ud af logoet, så kan jeg skalere det ned til, at det kan stå meget, meget småt på den her kop, og det stadigvæk bliver Levi's kop. Ja. Og det er det, der skal derfra et logo, det er, at det kan arbejde efter nogle omstændigheder. Ah, ikke? Jo. Så trods at den skal ned og være på et lille bitte markat på et eller andet, jamen så ved vi, når vi har skal derfra et logo, så hiver man bare tekstelementet ud, men det er stadigvæk Levi's. Det er Skype. Det er Skype. Det er Skype. Det er Indian Outburger. Ej, den troede jeg faktisk ville blive svær for dig. Ja. Har du været i USA? Ja, men jeg har ikke været på en navn, det er helt vildt gerne, fordi jeg har hørt, de er sindssygt gode cheeseburger. Fantastisk cheeseburger. Ja. Ja, det er det virkelig. Åh, det er sådan noget Swiss made. Hvem er det, Swatch? DreamWorks. Nå. No. Ja, ja. UPS. Ja. Men igen. Det er rigtigt. Ja. Men det er mere farverne, tror jeg. Jo, farverne og selvfølgelig formen, men det er mere, altså... Den form der, det skjold der, ja, med den der skæve linje oppe i toppen, ja, der er faktisk blank. Er du blank? Ja, og nu hader jeg kommer til at sige, åh, lige med. Nå. Ja. Nå. Ja, det vil jeg godt se. Ja. Igen, koblingen af de to farver, ja, fordi havde der været et blåt element indenunder, så tror jeg måske, jeg havde været mere tilbøjelig til det. Ja, jeg tror ikke, jeg havde. Nej. Fordi, ja. Så det er et sted, hvor typografien er lige så meget en del af logoet, det mener jeg, som kronen er. Det mener jeg, fordi for mig, de vil ikke kunne bruge kronen over for mig, og for mig til, eller nu vidste jeg også, jeg gør det bare. Nej. Jeg ved jo, om hvis du havde set det her ude i byen et sted, kan vide, om du kigger det, vil kunne genkende det ikon der, og så sige, nå ja, corona, det har jeg godt nok svært ved at tro, ja, kontra UPS, kontra de andre. Ja, ja, ja. Men det skal ikke bare være, fordi jeg er en dårlig taber. Ja. Men igen, prøv at se der. Hvis jeg svarede, at det der, det var Red Bull, så er jeg helt idiotisk også. Jo. Det er Monster. Ja. Kunne jeg drømme om at drikke det skidt? Marlboro. Igen, jeg har aldrig røget i mit liv. Nej. Altså, men Marlboro, man, det hele der, ja, ja, fordi man har set amerikanske ting, den form der. Ja. Og jeg ser ikke Levi's. Nej, gjorde du ikke. Men det er samme koncept. Fuldstændig, jeg var en boks, og så har de lige lavet nogle, ja, andre ting, men det gør, at det der, det er Marlboro, og Levi's er Levi's, ikke? Ja. Jeg kan se, hvad det var med det samme bike, da jeg så kendt. Det er Budweiser. Ah, bum! Ja. Jeg drikker heller ikke øl. Nej, gør du ikke det? Nej, jeg drikker heller ikke øl. Drikker ikke kaffe, jeg drikker ikke øl. Altså. Hvad? Hvor? Hvad drikker du? Min største læste. Coca-Cola. Straight up. Straight up. Med sukker. Med sukker. Ja, du kunne klare din smagning på Pepsi Max. Jeg har sagt det til alle, jeg ville kunne. Hot Wheels. Jeg tror det. Prøv at vise mig halvdelen af den, du bad over til mig. Hvis du kan. Ej, den har jeg ikke. Den ved jeg ikke. Prøv at give mig det her. Nå. Ej, den tog mig hjælp. Ja. Jeg ved godt, hvem det der er. Jeg har ikke navnet. Jeg ved bare, hvem det er. Jeg kommer til at sige Nora igen. Men, ja, det gør jeg. Jeg kan simpelthen ikke. Du får lige 5 sekunder mere. Ja. Der sidder nogen derhjemme og siger, jeg må bare ikke det. Godt. Ja, sgu da. Det er de chips. Men jeg har ligesom været igennem en proces. Nu, det der sker på skærmen her, jeg ligesom viser nogle af de sådan forskellige retninger, jeg bare gik i. Ja. Det er ikke nødvendigvis finpudset, færdigjusteret idéer. Det var bare nogle af mine umiddelbare tanker. Ja. Så den her, du ser her, det er jo den umiddelbare tanke. Øjet, linsen, vi har jo i et objektiv, der har man ligesom en lukker linse, som går ind, og den har den her form. Så det var den der umiddelbare, ja, første indskydelse. Her gik jeg også efter et lidt mere sådan stramt koncept. Du sagde jo til mig, jeg kan skide godt lide lømmelet af logoet. Ja, ja. Fordi det der håndskrevne, men alligevel lidt kantet. Ja. Og så sagde jeg, jamen det er fint, den får du ikke. Du ved. Nej, men fordi altså, det er sgu ikke sikkert, det er den rigtige for dig. Nej. Men jeg har afsøgt den. Mm. Og det kommer også lidt ind på læsbarhed. Og hvor mange bogstaver har man nu. Ja.
prøvet den af i en sort-hvid variant og sige, jamen igen, fungerer det? Og man kan sige, jeg kunne trække bogstaverne ud af det her, og jeg kunne stadig kunne se, at det øje der, det var dit koncept, vil jeg antage over tid, at man ville kunne opbygge det kendskab. Ja. Men så prøvede jeg andre ting af, altså du ved, jeg laver også nogle gange nogle film for nogle kunder, og der er ligesom, jeg sad og kiggede ind i det der, hvad er det du har, du laver dit kamera, du laver en optagelse, hvad sker der, når man trykker på optag? Så trykker du for det første, som regel på en rød knap, men der er som regel også en rød knap, der lyser. Og det prøvede jeg ligesom at bare pare op med et helt simpelt grønnemosekoncept her, typografikoncept. Og når man ser det hjemme, så tænker jeg, nå, er det bare det? Men nogle gange, så skal det bare være det. Ja. Så her igen faktisk samme typografi, hvor jeg bare simpelthen sætter en prik i enden. Og så prøvede jeg lidt at bryde det op, men det blev lidt noget med, at der står grønne mose. Ja. Men det er simpelthen for at prøve at ikke at gøre det så langt. Du havde det ønske, at du sendte mig et billede af en gut, der gik rundt i en t-shirt, hvor der var et ansigt malet på. Ja! Og sagde, jeg vil helt gerne, fordi det er jo, folk skal jo genkende mig. Og tænkte, det har han da nok også ret i, det kan vi jo prøve. Så jeg prøvede nogle forskellige ting af. Men her der prøvede jeg ligesom noget andet af i forhold til at gøre det lidt mere cartoonish. Ja. Jeg synes ikke selv, det fungerede. Jeg tog den med, fordi jeg tænkte, så har du i hvert fald set, at jeg har lavet noget. Men prøvede at sige, okay, nu prøver jeg at starte forfra. Og så lavede jeg en variant her, hvor at vi ligesom prøvede at lege lidt med streger og lege lidt med noget mørkt og noget lyst og nogle skygger i det ansigt. Da jeg havde den, så prøvede jeg ligesom at lave nogle kombinationer og sige, jamen okay, hvordan ser det ud, hvis man kobler det op på en anden typografi? Ja. Kan man hive G'et op og gøre det til noget sammen med hovedet? Så kan du også se trinvis fra venstre til højre, hiver jeg flere og flere elementer ud af ansigtet. Ah, ja. For at prøve at skære nogle ting væk. Fordi du sagde selv, jeg synes, jeg ligner lidt en abe. Ja, ja, det er rigtigt. Og da du sagde det, så sagde jeg, det var jo rigtigt. Det jeg holdt fast i, det var for eksempel de her små smiler rundt omkring øjnene. Ja. Også, fordi det er noget af det, der sådan bløder det lidt op. Her, tilbage ved den anden skrifttype, ja, ja. Ikke også? Det er også meget fedt, det der faktisk. Med samme, kan man sige, altså, og det igen, det er typografi, og det er et eller andet ikon. Der sker rigtig meget i det her ikon. Ja. Der er også en lille problematik i, det er ikke særlig godt at skalere ned. Nej. Det kan vi lige, hvis vi kommer til det, kan vi snakke om det. Her igen prøver jeg at vinkle det på en anden måde, lidt mere traditionelt, ved at hive det op og stå over det andet. Og lave et lille sådan, sign-off nedenunder, ikke? Jo. Den her typografi er også en helt anden end dem, vi har vist tidligere. Jeg synes ikke rigtig, vi ramte noget i de håndskrevne, der fungerede. Og det har lidt at gøre med bogstaverne, vi bruger. Ja. Og hvor mange bogstaver vi bruger, og hvilke bogstaver vi bruger. Ja. Så det ditchede jeg simpelthen. Ja. Og her prøvede jeg ligesom at lege med ansigterne i forhold til at lave det som et badge. På en eller anden måde. Kunne det være noget? Så lige nu er det sådan holdt stadigvæk i et spor. Men det vi kommer til nu, det er så egentlig det, jeg mener skal være dit logo fremadrettet. Ja. Og det er ekstremt enkelt. Ja. Det er typografibordet. Ja. Det er ikke et eller andet magisk sindssygt, men kig på mange af de andre, vi har snakket om. Så komplekse er de bare heller ikke. Nej. Og jeg tror også, jeg sagde til dig til at starte med, jeg går meget efter det enkle. Kan vi skære det helt ind til kernen? Så det, der er lavet, det kommer til at se sådan her. Det er en typografi, som lever og bevæger sig. Ja. Den er kantet, men den er ikke for rigid. Den er corporate uden, altså det kan godt være corporate, uden nødvendigvis at være, og stadigvæk være levende, uden at være fjollet. Ja. Og så holdt jeg fast i det der koncept omkring prik. Ja. Fordi jeg synes, det var, når jeg var inde og kigge på, og hvad gjorde andre folk, der sådan lavede videokoncepter og havde logo omkring det, så var det meget noget med det der aperture, linsen, eller filmrullen. Ja. Hvor jeg synes, hvor mere simpelt kan vi gøre det med en rød prik? Tryk på en knap. For den markerer simpelthen, at vi optager. Mm. Og der er også en helt anden ting. Vi skal også kigge ind i, hvordan skal du bruge dit logo? Ja. Der er jo forskel på at være en fødevarevirksomhed. Nu har jeg lige redesignet Dava Foods, som laver flere hundredtusind æggebakker. Ja. Og de ser forskellige ud, mange af dem. Okay. Så deres logo skal kunne flere ting. Hvor at, hvornår vil du bruge dit logo? Du vil bruge det som payoff til en video, hvor du laver et overlay i baggrunden. Og så skal vi have nogle visitkort og sådan noget. Ja. Det kan stå på siden af en bil. Men der er meget forskel på, hvordan virksomheder skal bruge logoer. Ja.
Så for dig synes jeg egentlig bare, at det skulle være super enkelt og nemt at forstå. Mm. Og så har vi det der med, at vi kan trække det sammen. Åh, det er fedt. Så det kunne også være en signaturting. Så du ikke altid behøver at skrive grønne morse. Hvis jeg er i dit loop på en eller anden måde, så ved jeg jo godt, hvem det er, det er. Ja, ja. Og det er faktisk prikken i samspillet med G'et, der sikrer det. Ja. Og så har jeg selvfølgelig bibeholdt ham her. Med snorene. Ja, men jeg har lige taget endnu flere linjer ud af ham. Ja, ja. Du har fået lov at få lidt rynker i panden. Nej, hvor jeg ung, mand. Du har fået lidt rynker i panden stadigvæk. Men jeg har simpelthen fjernet alt, hvad der hedder kinder, altså kinder, jeg har fjernet alt, hvad der hedder rynker omkring, eller streger omkring kinderne. Det var egentlig brug for at prøve at skabe noget tekstur, men jo mere vi hiver ud, så popper dine øjne noget mere. Ja. Jeg synes, og så igen, ikonet hævet op i hatten på dig. Ja. Så du kan bruge den her som sådan en sjov gimmick, men jeg vil nok stadigvæk appellere til, at du bruger typografi, og, altså typografi-varianten og ikon-varianten. Ja. Mest at bruge den her som et skævt element på tøj eller på en siden af en bil. Logo bliver en ting, og det her bliver noget krydderi. Det er jeg sindssygt glad for. Og igen, det er jo enkelt. Ja! Jeg kigger mange, hvis du tager Nike for eksempel, deres typografi, det er en Futura standard bold, et eller andet italic eller sådan noget, du ved. Det er en super gangs typografi. Ja. Og så har den det der ikon. Ja. Og igen, jeg har lavet en prik. Ja, ja. Jeg ved det godt, og jeg kan godt sidde hjemme og sige, nå, det er bare det, men nogle gange så er det bare det. Ja. Bum. Hvis du lukker for den der, så er vi klar til noget, der ligner en afslutning. Og jeg synes, at vi skal runde af med at hjælpe lidt. Mm. Og hvis der sidder nogen derude, som helt vildt gerne vil i gang selv, med at lave deres eget logo. 5 must. Skal det være 5? Ja. For ellers så kan du blive ved hele dagen. Ja. Så de 5 vigtigste ting, man selv skal tænke over, inden man går i gang. Og også gerne, altså mens man er i gang. Jamen, altså, sidder I selv og skal lave et logo, så vil jeg faktisk bare starte med at gå ind. Der findes en masse gratis ressourcer derude. Sådan noget som Google Fonts. Gå ind på Google Fonts, find en skrifttype, som først og fremmest kan kommunikere det, I gerne vil have. Pas på, at den ikke bliver for krøllet. Sørg gerne for, at den er enkel. Skal bare lige have nok karakter eller karakteristika til, at den er speciel. Gratis ressource. Var det okay. Det var nummer 1. Jeg tæller her, og jeg holder dig ansvarlig for. Okay. Der findes masser af gratis værktøjer til, at man kan sidde og lege med grafik selv. Nu sidder jeg jo så godt nok i nogle andre programmer, men Canva er en platform, man kan bruge. Der er nogle gratis ressourcer der. Hvis man rigtig gerne vil billigt til det, så kan man hoppe på Fiverr. Google Fonts, Canva, Fiverr. Det jeg bare generelt vil sige, det er også, at prøv at være afklaret omkring, at dit logo behøver ikke kommunikere alt, I laver. Det gør dit ikke. Mm-hmm. Der er noget symbolik, men jeg kan ikke læse ud fra det, at du laver videoer. Nej. Det begynder jeg at forstå. Ja. Det samme gælder, ligesom vi snakker om med Toyota. Jeg forstår ikke, at det er et bilmærke. Mercedes-logoet behøver ikke være Mercedes-logoet. Det kan lige så vel at være McDonald's, hvis de bare vendte farven lidt sjovt også. Det ser jeg i hvert fald tit, at folk har en tanke om, at deres logoer skal forklare rigtig meget. Det skal det ikke. Logoet skal bare så vidt muligt være jeres, og skal være distinkt til, at man kan genkende jer næste gang, vi ser jer. Så pas på med at tro, at det skal forklare, at vi har en danseskole, så skal vi død og pine have en, der gør sådan her. Altså, det giver selvfølgelig god mening. Men, men at vi sælger den her type produkt, og derfor skal der være det type produkt i vores ikon. Det er ikke nødvendigvis. Nej. For det er ikke nødvendigvis dit produkt, jeg køber. Jeg køber måske bare det giver mig. En glimrende pointe. Så vi har nummer 1, Google Fonts. Ja, der er også Adobe Fonts, hvis man nu har adgang, men det koster penge. Ja. Så er det Canva. Canva. Kan man bruge? Fiverr. Fiverr, ja. Og det fjerde, det var, vær ikke bange for, at de logo ikke fortæller om alt, hvad du laver, eller alle dine produkter. I hvert fald lad være med at tro, at den skal beskrive noget. Ja. Og så det femte, det er vel nok, tag dit logo seriøst. Ja, for hvis du tager dit firma seriøst, så tager du fandme også dit logo seriøst. Afsluttende bemærkning. Næsten, fordi jeg skal lige holde op på det der gode smagning. Okay, lad os prøve på det.
Det er i hvert fald Pepsi, tror jeg. Også en Pepsi. Cola. Med sukker, uden sukker. Det er rigtigt. Yes. Det siger jeg. Lasse fik altså 11 rigtige ud af 13 mulige. Og ikke nok med det, han var samtidig super hurtig på aftrækkeren. Hvor mange rigtige fik du? Vær nu helt ærlig og skriv det hernede under i kommentarfeltet. Nå, men nu kan jeg altså ikke vente længere. Den er fin! Grønnemose Video og Storytelling blev mit nye firmanavn, og jeg fik ikke mindre end 3 forskellige logoer til brug i forskellige kontekster efter et fremragende samarbejde med Lasse fra Lømmel Design. Han får mine varmeste anbefalinger. Tjek hans side ud her, og det står også nede i kommentarfeltet. Hvis du fik noget ud af den her video, så vær ikke fedtet med et like og en kommentar. Det betyder mere, end du tror. Tilbage er der bare at sige tak for opmærksomheden, og hey, alle elsker en god historie.